Jeg har specialiseret mig i at hjælpe kvinder med at få det arbejdsliv, de drømmer om. Og det er der en årsag til. Tilbage i 90'erne arbejdede jeg i SAS med at hjælpe medarbejdere med at få et nyt job. Og det var faktisk der, jeg første gang så den forskel, der ofte er på mænd og kvinder. Kvinderne fokuserede mere på de ting, som de ikke kunne, og det var ofte en begrænsning i forhold til at få det job, de gerne ville have. Så gik der nogle år, og så kom mit eget drømmejob. Og jeg tænkte, wow, det er bare lige mig. Men ud af de 11 kriterier, der var det 3 af dem, jeg ikke kunne. Og så lagde jeg det væk. Jeg blev så heldigvis opfordret til at søge jobbet, og jeg fik jobbet. Og først der gik det op for mig, at jeg havde gjort det samme, som jeg havde set så mange kvinder gøre i løbet af årene. Jeg tænkte, det må ligge rigtig dybt i rigtig mange kvinder. Det skal jeg arbejde med en dag. Ja. Jeg er jo rigtig tilfreds med at have min egen virksomhed. Ja. Så hvad kan jeg gøre for at hjælpe dig med at få præcis det arbejdsliv, som du gerne vil have? Giv mig et ring, send mig en mail, og lad os tage en snak om det.